nogle voldsomme fortællinger, der er underbygget af noget rigtig godt og grundigt elektronisk rock and roll. Sådan er det skønt. It all began when my woman kicked my ass out. She said, leave now, motherfucker, and never come back. Det er jo 100% elektronisk, det bruger slet ikke guitar eller andet akustik, eller andre, hvad hedder det, mekaniske instrumenter. Så det hele er elektronisk, men vi behandler jo lyden, så det får sådan en kant, som minder om den, man også hører i guitarbaseret rockmusik. Vi betragter faktisk vores musik lidt som rockmusik. Op med bare at være mig, Jens og Jakob igen, ligesom for 15 år siden.